Man skal bare trykke en gang mere. Så er vi da lige ude og finde et fint juletræ. Jeg har fundet et godt et. Nu siger Josefine, at hun har fundet et godt et. Skal vi lige. Har set, der har været nogen gået rundt om det. Der er fodspor heromme. Der har været nogen rundt og kigge på det. Det er et fint træ. Der er dybt i det. Og se her, grenene de er dernede. Det kan det. Så de ligger bare med noget sne på, men de er der. Det er et fint træ. Det er vores træ. Det er vores træ. Det tror jeg også måde til det. Jeg tror, der er meget fint i det. Er det fint? Der var noget om at sige. Hvad synes du om julen, far? Hurra, det er jul. Det tager du da. I aften er det juleaften. Det sagde du i hvert fald ikke i går. Gør jeg ikke? Hurra, det er jul. Far, Ja. det var bare da vi kom gående herhen, bare så fordi der så er nogle derhen. Men jeg tror ikke, det er lige så pænt som det der. Nej, vi tager det der. Ja, altså ikke det der. Nej, det er bagved. Så må jeg så pause lige hurtigt? Ja.